Så sjovt kan man have. Det ligner bare sådan en UFO. Sara, lav en forbandelse på mig. Og du filmer. Tanja, hun sidder og spiser slåsøjs. Hun er meget glad. Sensuelt. Julie, hun klukker lidt. Har du fået gjort kort? Testener lidt. Jeg ved ikke, hvad du hedder. Louise? Louise stener også lidt. Sara griner lidt. I sit eget hjem. Maria, hun ser trist ud. Glæder du dig ikke? Jo da. Okay. Så ser I vel alle derude? Og for en gang skyld ser I så frisk ud. Klokken meget sent om aftenen. Ja, det må Jeg er i chok. Højre træt. Pepsi styrer!